Når du er klar til det, kan du lukke dine øjne. Det kan tage et par øjeblikke, før du falder til ro. Læg mærke til dine tanker, følelser, dine kropslige fornemmelser. Du skal vide, at uanset hvad du nu lægger mærke til, er det helt okay. Det er okay. Hvis du mærker uro i din krop, så bare lad det være. Det er bare din reaktion på noget, der er sket. Du trækker vejret. Du kan tage et øjeblik til at føle og mærke dette rum, du befinder dig i. Du gør det med lukkede øjne. Bare gør dig selv opmærksom på, hvor du er i dette øjeblik. Du kan mærke den overflade, der støtter din krop. Det kan være sofa eller stol, du sidder i. Prøv at mærke, hvad er det, der støtter din krop lige nu, i dette øjeblik. Prøv at være bevidst om det. Og nu kan du stille og roligt sende et lille budskab til din krop. Jeg er tryg. Jeg er i sikkerhed. Stille og roligt bliver dit åndedræt dybere og længere. Du observerer hver eneste indånding og udånding. Hver eneste indånding giver dig mere fred, og hver eneste udånding slipper du alle de bekymringer og spændinger, du har med i kroppen lige nu. Forestil dig, at der ingen grænse er mellem dine lunger og resten af din krop. Og hver gang du tager en indånding, spredes den smukke fornemmelse af fred. Det spredes over hele kroppen. Hele vejen ud i dine tager og fingerspidserne. Og helt langt til toppen af dit hoved. Du er tryg lige her og nu. Det er trygt. Du har en fornemmelse, at du har kontrol over situationen. Din krop ved præcis, hvad der er rigtigt for dig. Din krop er din guide. Måske kan du takke din krop, for den altid er der for dig. Den støtter dig altid.
tag endnu en dyb indånding og mærk, hvordan freden og afslapning spredes igennem hele kroppen. Mærk, hvor godt det føles at tage en pause, at slappe af et øjeblik og genvinde din styrke at finde fred. Velvidende, at jo dybere du gør det, jo bedre føles det. Og jo bedre det føles, jo dybere du går ind i ro og afslapning. Bare fortsæt med at slappe af i dette helbredelsesrejse. Og når du slapper af, giver du din krop lov til hele. Du skal vide, at din krop er så klog. Den ved nøjagtigt, hvad den har brug for at den kan hele. Det eneste du skal gøre, er bare at give den en pause. Ligesom du gør det lige nu. Og mens du lader din åndedræt at berolige din krop, kan du lade dit sind at tage dig med til et smukt sted. Det er et sted, hvor du føler dig tryg, sikker, lykkelig og tilpas. Det kan være hvilket som helst sted, hvor du har været før. Eller måske et helt nyt sted, som du kan skabe i din fantasi. Det kan være en smuk have, en skov, en strand, eller et hvilket som helst andet sted, som du vælger. Så kan du lade alle dine sanser være lige der. Hvad ser du rundt omkring dig? Måske kan du mærke en lille brise. En dejlig varm solstråle, der rammer din kind. Du vil måske bemærke en skøn duft i luften. Eller måske hører du nogle lyde fra naturen. Du kan mærke noget jorden under dine fødder, som støtter dig. Uanset hvad du lægger mærke til, bare nyd det. Nyd det med alle dine sanser. Du føler dig helt tryg her, lige nu. Ingen kan komme her uden din tilladelse. Nyd det. Du er i tryghed.
Du er i sikkerhed. Fuldstændig tryg føler du dig her. Og magien ved dette sted er, at det fungerer som et trygt sted, og du kan møde en yngre, mindre udgave af dig selv. Den som du engang var, da du var et lille barn. En lille pige eller en lille dreng. Nu kan du forestille dig et lille barn, som står foran dig. Hvad lægger du mærke til? Kan du se barnet? Eller blot fornemmer du, at det er her? Bare hils på barnet. Og bare lad barnet vide, at du er den ældre version af dig selv. Jeg er den voksne udgave af dig, kan du sige til barnet. Du kan sige til barnet, jeg er her for dig. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Hvad har du brug for? Barnet har måske brug for, at du giver det et kram, og at du holder om det. Måske lader du barnet vide, hvor meget du holder af det. Hvor meget du elsker det. Du kan sige til den lille udgave af dig, jeg er så ked af, at jeg ikke kunne være her før. Men jeg er her nu. Jeg er her for dig. Jeg ser dig. Jeg hører dig. Jeg elsker dig. Jeg sætter pris på dig. Du er i tryghed nu. Du er tryg her. Jeg er her for dig. Du er tryg nu. Bare fortsæt med at holde om barnet. Og lad barnet vide, hvor højt du holder af det. Hvor fantastisk det er. Og så kan du tilbyde barnet at tage det med i dit hjerte eller et andet sted inde i dig. Så er I to altid sammen fra nu af.
Eller måske kan barnet blive her. Et trygt sted. Et sikkert sted. Men uanset hvad barnet vælger, er det helt okay. Bare husk barnet på, at du nu er der for hende, eller for ham, for altid. Og barnet kan altid komme i kontakt med dig, når de har brug for det. Og så kan du langsomt blive bevidst om dig selv, din fysiske krop og det rum, du befinder dig i. Og du indser nu, at dit trygge sted er inde i dig. At dit trygge rum er inde i dig. Og at den lille dig lever inde i dig. Og du kan forestille dig, at du placerer din hånd på hjertet. Og du kan endda placere din hånd på dit hjerte. Og genskaber forbindelsen til din lille dig. Den lever i dig. Lad den vide endnu en gang. Jeg er her for dig. Jeg ser dig. Jeg elsker dig. Du er ikke længere alene. Jeg er her. Jeg er her for dig. Og du er tryg. Og nu kan du langsomt tage et par dybe indåndinger og udåndinger til at komme tilbage. Og du vender tilbage til rummet her. Tag dig god tid til at vende tilbage. Og når du er klar til det, kan du langsomt åbne dine øjne.